Ja, hej. Nu er det så den 29. oktober, og her er så en efterårshilsen fra Nådikhaven. Og jeg havde jo en ambition om at gå op og hente grønt og vise alt det, jeg høster, og det står ned i stænger. Så det bliver det ikke til. Og da det er arbejdsdag i morgen, jamen så må jeg jo så gøre det her i dag. Jeg har billeder fra i løbet af oktober. Og det jeg vil vise her, det er, jamen, hvordan bliver haven puttet til vinteren? Jeg lige vil sige, hvor stort arbejde er det? Øhm, det er sådan småt, men godt man gør. Som man kan se her på billedet, der skinnede solen. Det er et par dage siden, det må man sige. Og her havde jeg fået noget græs. Det her var det bed, som har stået tildækket i sommer. Og fordi jeg ikke rigtig... Det var gået en hel del i udu, så jeg dækkede det bare over. Og nu er det sådan set. Nu har det jo mere eller mindre renset sig selv. Fordi det har stået under fiber. Så fik jeg noget græs, jeg deler ud. Der kunne godt have været mere, men nu er der græs, og så ligger det der og buler lidt op, og vil være, kan man sige, der vil være næring i det til foråret. Og der kommer ikke noget andet i, og jorden bliver ikke pisket flad. Så nu er det puttet på bedste efterårsvis. Og her har vi lige løgbedet. Det fik jo en masse græs på et tidspunkt, men det er jo allerede mere fladt. Altså, der er virkelig omsætning på. Og der står det også, ja, den havde flappet lidt op i det her stormvejr, vi fik i efterårsferien. Det var sgu da en uhyggelig omgang. Og jeg har lagt det på plads igen. Og jeg har ikke taget billeder med, men kålbedet og de to kartoffelbed er jo magen til. Kartoffelbeden er dækket til, men der er jo kartofler under. Kålbedet, det blev jo tømt og dækket over. Så det er de bed, der ligesom er dækket til, og som bare skal stå og hygge sig vinteren igennem med deres græsmåtte. Så er der nogle af de faste bed. Der er hindbær, der er spars, og der er rabarber. Ja, altså hindbærne blev klippet ned. Jeg har ikke været rar med hindbærne i år. De er simpelthen tørstet. Så der er ikke så mange skud på vej til næste år. Nu mener jeg jo hindbær, altså er sådan lidt hen ad ukrudt, så de skal jo nok komme. Men indrømmet, de har haft det rigtig, rigtig tørt i år. Måske skal jeg lave noget drypvanding næste år, så jeg kan holde dem lidt mere fugtige. For det kan hindbær altså godt lide. Aspargeserne stod jo som en skov af aspargeskæppe. Og de er blevet klippet ned, og jeg har luget. Men jeg kan ikke luge rigtigt med den lille stålskål med at stikke godt ned og sådan noget. Fordi hernede under, faktisk i hele bedet, der ligger jo aspargesens rødder. Aspargeskronerne, som de hedder. De har sådan en facon som en hånd. Så der er jeg nødt til at luge lidt mere overfladisk. Og skal den her forkæles, jamen så bliver det med en spand kompost, som jo giver noget næring og som dækker over. Det jeg kan forkæle hindbærbed med, det er, ja nu har vi ikke brugt så meget brændeovn sidste år, jamen det kostede jo, altså det kostede jo formuer, det er en spand med aske, altså med aske fra brændeovn, hvis man brænder kun træ. Det er sindssygt basisk, og af en eller anden grund, så kan hindbær altså både godt tåle det og godt lide det. Så har man noget godt træaske fra en brændeovn, især hvis man brænder løvtræ, så er der altså lige noget at hælde ud på hindbær, men pas på, at man ikke får det i øjnene og sådan noget, for det er altså stærkt. Og det her, jamen altså, det er jo et bed, der er renset for ukrudt, og der står en stakkels rabarber. Jamen altså, sådan ser de ud om vinteren. Jeg har fået lidt ekstra græs, og jeg tror, at jeg putter græs i det her bed. Og så er de tre bed så vinterklar. Det, der står og er grønt, det er jo blandt andet jordbærne. Altså, jeg er jo ikke verdensmester i jordbær, for jeg synes stort set, det er for meget arbejde. Men det har bredt sig i den grad over det hele. Jeg skal lige have klippet af, så de ikke stikker alt for meget ud over kanten. Og så får de lov til at faktisk have bredt sig så meget til andet års jordbær. Det er sådan et helt bed. Det er ikke planter, det er et helt bed. Det kan give rigtig meget. Det skal have lidt håndfulde naturgødning til foråret. Men min erfaring er, at sådan et jordbærbed, der bare har fået lov til at brede sig, virkelig kan give jordbær. Nu får vi jo se, om jeg så har ret i det. For jeg har haft det på friland. Jeg kan ikke huske, at jeg rigtig har brugt det i bedramme. Men det har bredt sig over det hele.
og i løbet af sommeren næste år, der tager jeg så stiklinger, og så starter jeg et nyt bed. Persillen, ja, den står ind imellem, men altså, jeg fjerner det ikke, fordi persille holder faktisk ret godt i løbet af vinteren. Det kan godt være, den får en over nakken, og så før man får set sig om, så er den oppe igen, eller også kommer der nye buketter. Og det er altså lækkert med frisk persille. Grønkålen står og er i fin form. Og de der artiskokker med de store blade, ja, altså artiskokker er jo flereårige. Jeg ved ikke, om jeg kan, altså om de får lov til at blive stående næste år, og så prøve at lave artiskok igen. Men der er i hvert fald godt med grønkål, og de har det rigtig godt. Jeg elsker de der fint småkrusede buketter. Det er altså meget lækkert. Så er der sellerierne. Ja, det var dem, der stod bag persillen. De er rigtig store nu. Det er nogle ordentlige moppedrenge. Og der skal jeg, ja, når du holder op med at regne, op og putte noget halm ned, så frost ikke gør dem alt for kede af det. For det er altså dejligt at kunne tage en stor frisk selleri. Rodurterne står flot. Ja, der står nogle gulerødder der, de er godt nok bredskuldrede. Og der står persillerod og 2 slags gulerødder, og dernede der er pastinakker, og de er store. Jeg må have dem op med grev nu. Og så står der rødbeder. Og rødbeder, altså, jeg ved ikke, om man kan se, hvor store de er. De får altså nogle gigantiske størrelser. Og jeg gør ikke noget ved dem. Altså, tørrer de ud, hvis det bliver frost, så tørrer de ud. Ellers så bruger jeg af dem og får syltet det, jeg gerne vil, og så forærer jeg til folk, som bruger bagte rødbeder eller sådan noget lignende. Men du godeste, det er altså ikke 10 rækker rødbeder, man skal lave for at have rødbeder. Porerne, det er vinterporerne, de står jo godt. Man skal lægge mærke til, at nogle af dem er faktisk gået i stok. Altså, de sender sådan en dims op. Dem kan man ikke bruge, de er hårde indeni. Og jeg synes, der er lidt flere i år, der har gjort det. Hvad det skyldes, det kan jeg ikke sige. Har det været for varmt i efteråret, så de begynder ligesom at ville blomstre? Det kan godt være. Men altså, de som ligesom har lavet stok eller blomst, ja, det må man bare tage op eller gå udenom. Der er mange endda. De skal nok, altså de klarer sig jo i vinteren. Det ser, hvis det bliver rigtig dårligt vejr, det ser jo lidt sølle ud, og bladene hænger og så videre. Men altså poren selv, den har det rigtig fint. Så er der drivhuset, og nu begynder peberne at modne. Den 1. oktober tog jeg den første røde peber. Det mener jeg er den her, jeg har taget billede af. Og siden da, der har jeg hentet, og her den 17. der var der så 4. De kommer lige hjem i kurven på køkkenbordet, og så bliver de helt røde. Og jamen, det kører fint, og der er masser af det. Nu får vi se, hvornår kulden tager planterne, og de holder op med at modne af. Det har ikke været helt optimalt med de peber. Det her skulle jo have foregået for 2 måneder siden, ikke? Sådan er der så meget. Hortensierne i de der potter udenfor, dem flyttede jeg ind. For jeg tænkte, jeg mener, at hortensier er flereårige. Jeg ved ikke, om sådan nogen, man køber i en potte, om de er det. Men jeg flyttede dem ind, og det var jeg sandelig glad for. For i efterårsferien, hvor jeg ikke var hjemme, der kom den der storm. Hold den nu lige op. Hvis de havde stået ude foran der, det var lige vindretningen, så havde de stået og banket ind i drivhusglasset. Og det kan godt være, at det ikke havde været så godt. Nu overlevede mit drivhus uden en skramme. Det var ikke alle, der var helt så heldige i haveforeningen. Men jeg var i hvert fald glad for, at de 2 store tunge potter var taget ind. Og nu får vi så se, om de vil komme i gang igen til foråret, eller hvad. Nu står de i hvert fald godt der. Ja, og noget af det sidste, det er så lige et sekund, jeg skal flytte billedet. Sådan, så fik jeg det i orden. Se, denne her sjove blå fætter, det er en vandslange. Og nu har jeg gået og skvattet i min stive vandslange hele sommeren. Den har virkelig været irriterende, som vandslanger er, og de får altid snoet sig, og jeg ved ikke hvad. Så jeg den der. Det var hos T. Hansen. Den er 7,5 meter, og når man sætter den til vand, så bliver den 22,5 meter lang. Og tænk, det gør den. Altså man skal passe lidt på den, når man tager den fra igen, for der er jo vandtryk på inde i den.
så man skal lige løsne trykket. Men den er altså smart. Den fylder jo ingenting. Så altså, den er lige til at ringle op, og så har jeg lagt den ind i drivhuset, for den er måske ikke helt, jeg tror også, jeg tager den hjem her i vinter, men altså, den er virkelig, virkelig smart. Jeg har set dem nogle gange, og jeg tror, de første var ikke så gode, og sådan er det jo tit, ikke? Men denne her, altså, den koster 99 kroner for sådan en på 22,5 meter, og der er med vandehåndtag og med stik til vandhanen og det hele. Det kan man altså ikke beklage sig over. Den er faktisk god. Den har jeg været glad for. Og ja, så er min store, dyre, stive vandslange altså taget hjem i huset, og så gået på pension op i haven. Det er nemmere. Og så var der det med hvidløgene. Nede den ende, det var de der fra Nelson Garden, der spirede så hurtigt. Og de andre her var fra de fine brune papirsposer, som kostede en formue. Og nu har jeg altså, jamen det var den 17. Der kan man se, der er et lille hvidløg, der spirer. Der er nogen, der stikker op her. Jeg synes ikke, det er særlig godt. For jeg synes, jeg læser, at hvidløg skal spire om efteråret. For så at visne ned. For så at komme igen til det næste forår og lave et hvidløg med fed, som vi kender det. Men nu får vi se, om de duer, eller om de ikke duer. Eller om det kun er dem fra Nelson Garden, som kommer så fint, som laver nogle ordentlige hvidløg. Så det er, man kan sige, den sidste lille efterårshilsen fra Nordic-haven. Hvis jeg kommer med noget, så er det en dag, jeg er ude og høste, så man kan se, hvad der er at få. Altså bedene er puttet, og de blev faktisk pænt liggende i stormen. Og de der bede, de er luget, hindbær, asparges og rabarber, og de kan jo puttes med noget forskelligt. Rabarberen kan få græs. Den der kan man ikke rigtig lægge græs om. Ja, måske kan man. Det kan da godt være. Men i hvert fald ellers en spand god mørk kompost. Og den der kan tage træaske, hvis man har noget. Og så er der de ting, der står og er grønne, som vi kan bruge af. Der er kartoflerne. Der er persille, der er grønkål. Der er knoldselleri og bladselleri, og der er rodurterne i mange størrelser. Og så er der porerne, og så er der det, som jeg håber giver lidt mere i løbet af den tid, der er, af de røde peber. Så langt, så godt. Nu bliver det vinter, og Nordic-haven, den sover ikke, men nu går den lidt ned i gear. Det har været en dejlig sæson, ikke helt uden tropler, eller sådan lidt bøvl. Men udbyttet har faktisk vist sig at være rigtig, rigtig pænt i år. Så for de, der har lyst, kom mere dyrk.